Peter havde tre rigtig flotte både. Men det betød desværre ikke, at de kunne flyde. Endelig havde Peter fundet noget, han vidste ville flyde. Bill ville ikke vinde nogen konkurrence med et lille bræt. Nej! Og det var, hvad han havde at arbejde med. Måske var det på tide at studere både i aktion. Brede både så ud til at fungere godt. En kom der damp ud af. En havde en propel. Og alle havde de en god, solid bund. Okay. En bred båd, som blæser damp ud og har en propel. Så er jeg færdig. Jeg skal bare lige hjem med min cykel. Gider du holde øje med min båd et par minutter til? Avisudbringning og præcisionsarbejde. Folk forventer at få den samme tidspunkt hver dag. Tak, fordi du holdt øje med min båd. Hvor er min båd? Peter! Har du selv bygget den? Åh! Jeg troede bare, at storbybørn købte alting. Hvor sagde du, min båd var? Hold da op! Du har gjort mig en stor tjeneste, Peter. Jeg havde glemt at lukke vinduerne. Tak, fordi du viste mig det. Jeg ville være gået helt ned, hvis det var sket under konkurrencen. Modelbådssejlads kræver, at man er opmærksom på den mindste detalje. Og man holder vandet ude. Kom så, lad os melde os til. Hey, du skal have din båd med, hvis du vil melde til. Klart. Der er ingen andre, der har sådan en båd. Giv en stor hånd til vores vinder. Tillykke med det, Peter. Jeg vidste slet ikke, du havde bygget en båd. Jeg overtaler ham til at deltage. Og har du set det? Der står bedste båd bygget af en abe. Det er sjovt. De må være løbet tør for rigtige bånd. Det tager jeg mig af. Jeg beder dem om at lave et, hvor der står bedste båd bygget af en storbydreng.